velkommen til Vi med Mad. Det er første afsnit, og det er jo spændende. Det er en helt ny programserie, hvor vi sætter fokus på Vi med Mad med i forskellige afskygninger. I dag skal vi sætte fokus på cheeseburger. Og vi skal koncentrere os om en lidt speciel cheeseburger i dag, nemlig cheeseburger på dåse. De fleste af os kender garanteret cheeseburgeren fra McDonald's, Burger King og den lille mor laver derhjemme. Men denne cheeseburger påstår de, man kan tage med ud i naturen og spise. Det vil sige, at du kan tage din fast food med. Det vil vi forsøge at lave. Måden man tilbereder den på er meget nem. Man skal bruge noget kogende vand. Og så skal denne dåse ellers stå i vandbad i omtrent 10 minutter. Så lad os koge lidt vand. Og så vil vi give den et vandbad i denne vandlinje. Og se, hvordan det går. Nu er cheeseburgeren så klar til at komme i vandbadet. Så det man lige gør er, at man lige tager papiret ud af vand. Og så putter man den ellers ned i vandbadet. Og der skal den som sagt stå lige omkring 10 minutter lige at stå. Nu har vi så kogt, hvad det hedder, meget vand. Vi har kogt 2 liter og 400 ml. Og lad nu ellers vores cheeseburger stå i 10 minutter. Nu er gået 10 minutter. Vi har ventet på denne burger, og vi skal nu til at se og afgøre, om denne burger nu er klar. Om den er spiselig. Om det er noget, der er værd at tage med ud på en eventuel teltur. Og så spise. Nå. Men jeg vil nu forsøge at tage den op, hvis jeg kan undgå at brænde nælderne. Lad os prøve. Au. Det gør den altså. Smuk sæt ud. Ja, jeg tager lige en serviet herovre i vores lille vandkøb. Så har jeg lige tørt efter den. Sådan der. Jeg åbner den nu. Og hvis det er svært at få fat, kan man jo så lige bruge en kniv til lige at pause. Nå, men jeg åbner nu her. Og trækker. Og smuk ser den ud. Smuk i al sin enkelhed. Jeg tager nu en tallerken, og nu forsøger jeg at tage burgeren ud. Hvor er den nu lækker? Hvor er den nu lækker, mand? Nej. Det er så burgeren. Ja. Lad os prøve at dissekere den. Jeg tager nu og skærer den midt over. Føj, det er dumt ulækkert, mand. Nej. Og så min. Og nu synes jeg så, at kameramanden skal have lov at smage. Så nu skal kameramanden lige have et bid, fordi jeg synes, han skal være den første til at... Og I skulle se hans ansigt lige nu. Han er helt vild. Yes. Det var så cheeseburgeren, og hvad kan vi så konkludere nu her? I kan konkludere, at den smager så meget godt, tror jeg. Godt. Jeg ved sgu ikke, jeg vil det fandme ikke noget, jeg vil give penge for. Hvad synes du? Det er ikke noget, man betaler for, men de kan spises. Hvis der ikke er andet. Det er fandme dårligt. Altså, jeg foretrækker cheeseburger, der ikke har været på dåse. Nej.
Prøv så lugt til den. Prøv lugt til den. Prøv det væk. Prøv det væk. Hvem har spist af det? Skal du bare spise? Nej, det vil jeg ikke. Nej. Jeg er uddannet pølsemager og slagter og har selv fremstillet sådan nogle gange. Jeg skal ikke smage det, ellers tak. Tak fordi I så med i dag, og så med næste uge, hvor vi skal prøve et nyt og spændende produkt. Thank you.